Den næste øvelse her, vi vil godt gøre elastikken lidt kortere. Charlotte, hun viser lige hvordan. Så der har vi sådan et kort stykke, sådan, så når man holder elastikken op og strækker armene frem, så skal man cirka elastikken i en bredde, som er skulderbreddes afstand. Og ellers så kan man lige justere den lidt. Der kan vi se, det har Charlotte cirka her. Så vi vil gerne træne de muskler, der sidder lidt længere nede, som sidder nede mellem skulderbladene her. Så der kører man på den måde her, trækker armene bagud her, så man trækker skulderbladene sammen, når man kører bagud, og lader skulderbladene køre med frem, når man kører frem. De er med til at holde skulderbladet i den rigtige position, og med til at give en lidt mere rank holdning. Det er vigtigt her også, at man har en lille bøjning i albuen her, og i håndledet her, at håndledet peger en lille smule bagover her, når man kører den. Og så kører hun bagud her, til elastikken lige rammer hendes brystkasse. Igen fokuserer på at arbejde med skulderbladernes bevægelse her, så de kører sammen her og kører frem igen her.